I dag skal vi lave en video her på kanalen, som kommer til at enten få mig til at ligne en kæmpe predictions god, eller få mig til at ligne en mega fraud, der ikke aner en skid om fodbold, og jeg heller måske mest til den sidste. Anyways, der er ikke nogen grund til, at jeg sidder her og spilder jeres tid. Vi skal selvfølgelig bare hoppe straight ud i det. Vi skal altså tage et kig på mine EM predictions, for gruppekampene kun selvfølgelig. Egentlig bare fordi jeg synes, det kunne være sjovt at se, jamen, hvor langt er jeg egentlig fra? Er der noget, hvor jeg bare har ramt fuldstændig forbi? Er der noget, hvor jeg egentlig har gjort det rimelig godt? Det er altså det, vi skal finde ud af lige nu. Vi starter altså med at tage et kig på min prediction i gruppe A. Og jeg faldt jo så i samme fælde, som nærmest samtlige andre personer gjorde. Jeg havde Italien nummer 1. Let's go. Wow, hvor er du dygtig. Du kan predict den mest obvious prediction af dem alle sammen. Flot Kraus. Nummer 2. Valg Tyrkiet. Og det er det, jeg mener med, at jeg faldt i samme trap, i samme fælde, som alle andre. Tyrkiet, jeg havde store forventninger. Det var, altså, det var ikke fordi, jeg tænkte, de vinder det hele, men jeg tænkte, at de skal nok do some damage. Og ikke nok med, at de ikke bare ikke har gjort noget skade. De har faktisk spillet pisse elendigt samtlige kampe. Og til alle jer, jeg ved, der er helt sikkert nogle tyrkiske fans, der sidder og kigger med her. I'm sorry. Men jeg tror nok, I vil være de første til at indrømme det selv. Det var skuffende. At skuffende sige, det er faktisk mildt at sige. Det er slet ikke godt nok for Tyrkiet. Så ja, allerede en. Jeg gik en ud af en først med Italien, okay? Giv mig lige den. Nu er jeg så en ud af to. Wales havde jeg sat som 3'er. Og Schweiz havde jeg taget som 4'er. Og vi kan altså se den endelige prediction lige her, som er Italien nummer 1. Selvfølgelig, som sagt. Så Wales tog altså lige andenpladsen alligevel med Schweiz nummer 3 og Tyrkiet nummer 4. Og jeg vil sige, altså, en ting jeg vil knytte en kommentar til her, det er, at jeg var ikke særlig begejstret over Italien, før den her turnering gik i gang. Lad mig bare sige, at jeg er blevet rigtig overbevist. Holy shit, der var faktisk et par stykker, der også skrev til mig, at jeg virkelig undervurderede Italien. Jeg var sådan, nej, det skal man jo sige, og det kan man jo sige til alle hold. Men ja, I havde ret. Jeg undervurderede dem fuldstændig. Altså, prøv lige at høre, mand, de har så mange. Jeg var jo ikke, og det er jo så også bare et eksempel på mig, der bare ikke ser nok fodbold ud over Premier League. Så den er jo selvfølgelig også på mig. Men jeg tænkte slet ikke over at spille. Jeg vidste godt, at Chiesa var god, men Barella, Spinazzola, jeg har aldrig hørt om ham før. Også bare gjort det godt, og du kunne bare blive ved med spillere, altså på det hold der bare gjort det fantastisk. Så ja, well played Italien, og jeg tror officielt på jer nu. Og Mancini er også en fantastisk træner, og de har bare, som sagt, gode spillere all around. De kunne godt nå rigtig langt. Og en ting, jeg er helt sikker på, det er, at Locatelli, han skifter lige så snart den her slutrunde er færdig. Der er no way, han stadig spiller i Sassuolo, når næste sæson begynder. Og Wales, som sagt, det er jo så dem, Danmark skal møde. Jeg sagde jo også, jeg synes, at de her hold, jeg er også sikker på, at de nok skulle gå videre som bedste træer. De ender så med at tage andenpladsen alligevel, og Schweiz ender faktisk også med at gå videre som træer. Så big up Schweiz, dem havde jeg slet ingen fidus til overhovedet. Men ja, det var den første gruppe. Gruppe A, lad os tage et kig på gruppe B. Min prediction hedder altså Belgien nummer 1, Danmark 2, Rusland 3 og Finland nummer 4. Og den rigtige prediction, som I kan se, eller det er sådan, der rigtig blev, kan I altså se her. Belgien 1, Danmark 2, Finland 3 og Rusland 4. Så jeg var jo ikke helt ved siden af alligevel, for jeg sagde nok, at Belgien nok skulle smadre den gruppe. Og jeg sad og sagde, at vi skulle nok tabe til Belgien, og så slå de to andre. Vi vidste så ikke lige, hvad skete der med Eriksen der selvfølgelig. Og det er ikke fordi, jeg skal sidde og bruge lang tid på at snakke rigtigt om den her gruppe, fordi det har vi egentlig gjort meget i podcasten, og jeg har også lavet min video om det her med kamp mod Belgien for eksempel. Men lad os bare være enige om, at Danmark holdt kæft for, at vi er kommet godt efter det, den kamp der. Big up Danmark, så jeg fik sådan set de to rigtige, Belgien og Danmark. Og Danmark tager den på sidste spilledag. Og den rejse, vi har bare rushebento, vi var igennem i den kamp der. Man, jeg elsker fodbold. Jeg elsker simpelthen fodbold. Og så har vi altså Finland blev nummer 3, men de er blandt de to dårligste træer, der desværre ikke går videre. Hvilket jeg er lidt ked af, fordi jeg synes Finland, det er også hårdt at sige, fordi jeg har så stor respekt for deres håndtering af det med Eriksen. Men let's be real, de var sgu ikke gode nok. Men nogen, der i hvert fald ikke var gode nok, det var Rusland. Jesus Christ, man. De blev kørt over af os. De blev kørt over af Belgien. Og så får de en lille 1-0'er fedtet hjem mod Finland. Ja, tillykke, men slet ikke nok. Rusland nummer 4, og Putin, hvis han overhovedet går op i fodbold, han kan nok ikke rigtig være tilfreds. Så ja, VM 2022, så laver Putin lige en ny doping. Let's go,
Don't know the thing. Og så bliver Rusland verdensmestre. Det næste vi har, det er gruppe C. Og I kan se mine predictions her. Haha, short pun. Gruppe C, I kan se. Okay, jeg holder mig kæft. Jeg valgte altså at gå med Holland som nummer 1, Ukraine 2, Østrig 3 og Nordmakedonien 4. Og som I kan se, den rigtige stilling. Man kan sige, at jeg fik Holland og Nordmakedonien rigtigt. Det var nok ikke det sværeste at predict nogensinde. Simpelthen bare fordi Holland bare er et for godt hold. Holland er et for godt hold. Og Nordmakedonien er et knap så godt hold. Men jeg har stor respekt for, hvad de gjorde den her slutrunde. Alligevel, de kom, de mødte op. De forsøgte. Og Pandev. Hver fucking play Pandev. Så ja. Men når det kommer til stykket, det var ikke det sværeste at predict. Holland har virkelig, virkelig imponeret mig. Jeg synes, de spiller flot fodbold, offensivt. De vil rigtig gerne score mål. Ronaldo må op og score mål. Dumfries op og score mål. Og så har de selvfølgelig også bare Depay, der også bare score mål for sjov. Og har lige fået sin transfer til Barca også selvfølgelig. Kunne det kunne blive rigtig, rigtig interessant med ham der. Og så har vi jo så den her Ukraine og Østrig. Jeg ved ikke, nogen vil måske mene, det ikke var en 50-50. Jeg er jo også en af dem, der ikke ville mene, det var en 50-50, men jeg valgte så at gå med Ukraine som nummer 2. Jeg havde en virkelig stor vidus til Ukraine, og de har også gjort det godt. Altså, den der, de lige smider mod Holland, hvor det egentlig kom på 2-2, det var sgu lidt ærgerligt. Men altså, de slår Nordmakedonien, og Østrig, de så taber til dem. Ja, det var jo så det, der gjorde, at de så ikke fik andenpladsen, men de går alligevel videre som en af de bedste treer, og jeg tror stadig på Ukraine. Jeg tror stadig på, at de kan lave et andet, også med dem, de skal møde i næste knockout, og det kommer der så en video om i morgen, så det vil jeg ikke gå alt for meget i detaljer med her, men i hvert fald Ukraine, ja, fair play, stor respekt for det, de går videre, og Østrig overraskede mig virkelig, så dem er jeg også nødt til at give cadeau til for det, de har præsteret. Og mine damer og herrer, vi er kommet til det, vi har altså gruppe D, hvor jeg predicted England nummer 1, Kroatien nummer 2, Tjekkiet nummer 3, Skotland nummer 4. Vil I se en rigtig prediction? Jeg siger ikke, at I allerede kigger på den. Men I kigger selvfølgelig allerede på den. Let's fucking go, man. Og det her var sikkert, det kunne godt være, at det her var det mest obvious at predict. Jeg tager den simpelthen. Fordi indtil videre har jeg altså alligevel lige, jeg havde lige Tjekkiet, jeg var helt ved siden af, men alle hold har bare lige været sådan en plads hister her. Men den her samtlige hold på alle fire pladser, kom nu mand, England skal så lige siges. Jeg lagde dem jo nummer 1, fordi jeg tænkte, de kommer til at smadre det. De går videre som etter, efter at have scoret 2 mål på 3 kampe. Det er jo piv elendigt. Og jeg håber simpelthen så meget, at de får smæk i næste runde, eller at de går videre, og vi går videre helt ind til semifinalen, hvor vi så skal mødes, og vi kører dem over, og AC, han scorer hat-trick, saksespark, og så går han hen og dabber på Mason Mount. Okay, det var måske lige voldsomt, men i hvert fald England, pissehammerne skuffende, også selvom de blev nummer 1, men jeg er tillykke med det, England. Wow, hvor I bare så gode, at I kunne få 7 point mod Kroatien, Tjekkiet og Skotland. Og I kunne ikke engang få 3 point mod Skotland. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hater så meget på England. Det ved jeg, I don't know. Oh well. Jeg tror bare, jeg er skuffet over dem. Vi har Kroatien på nummer 2, som jeg også predicted. Og altså, det holdt lidt hårdt. Det holdt sgu egentlig hårdt. Specielt med, med Tjekkiet også. Det var, altså, det var tæt race mellem de to. Og Tjekkiet har virkelig imponeret mig også. De er jo så også en af de træer, der rent faktisk går videre. Specielt bare Patrick Schick. I mean, det mål der, hvor han scorer fra midterlinjen. Oh my days. Ja, jeg synes virkelig, at Tjekkiet har været en af årets oplevelser. Og generelt den her gruppe. Ikke lige Englands kampe, men også bare Kroatien. Det mål, som Modric scorer. Banansparket, som bare er hans. Det er bare den teknik, han har. Fantastisk at se på. Og så desværre Skotland. Altså, de scorer et mål. Og de får et enkelt point mod England, som så også var fair play for det, men ja, det var ikke køn for Skotland, så ja, jo mindre sagt om dem, jo bedre. Og så har vi gruppe E, som, ja, nu går jeg bare igennem min prediction, og så tager vi den derfra, okay, skal vi ikke bare, ja. Jeg gik med Spanien nummer 1, Polen 2, Sverige 3, Slovakiet 4. Lad mig bare lige sige, højt at flyve, dybt at falde. Det kan godt være, jeg lige før fik samtlige rigtigt i Englands pulje. Jeg fik så også samtlige forkerte i den her. For den rigtige prediction er altså Sverige nummer 1. What? Spanien 2, Slovakiet 3 og Polen 4. Jeg fik lidt alle 4 forkert, så ja, what can I say? Sverige, fair fucking play til Sverige. Jeg sad jo faktisk i min prediction, jeg kan tydeligt huske, da jeg lavede den.
der sad jeg og sagde, at det var lidt en 50-50 mellem Polen og Sverige. Jeg var faktisk tæt på at vælge Sverige som min nummer to. Jeg valgte at gå med dem som treer i stedet for, og de ender så med at vinde gruppen. Og de har ikke tabt den eneste kamp. Jeg vil bare lige sige big up til det i hvert fald. Også bare, jeg sagde jo også, at det de faktisk ikke havde slagt sådan ville være en fordel for dem. Og det synes jeg virkelig også, det har vist sig at være. De spiller meget mere som et hold, som et unit. Ja, de scorer ikke mange mål. Hvor mange mål har de scoret? De scorer 4 mål. Det er ikke voldsomt mange. Det er lige så mange som Polen, der fik 1 point. Men hvis du så scorer 4 mål og kun lukker 2 ind, så er det jo meget fint, kan man sige. Så ja, altså Sverige, det er god stil. Og det er anden turnering i streg, hvor de går videre som etter. De gjorde det en masse til VM 18. Det synes jeg bare, man skal give respekt for, i hvert fald. Noget, man så ikke kan give så meget respekt for, det er altså Spanien. Jeg ved ikke, okay, tillykke. De vandt 5-0 i går mod måske det dårligste hold i hele turneringen. Måske på nær Finland. Og ikke nok med det, så vandt de på, at Dubravka. Jeg ved ikke, matchfixing? der er nogen, der burde undersøge ham i hvert fald. Ja, det var ikke kønt, så nej, jeg gider ikke engang at sidde og spille min tid på hype Spanien op for at slå Slovakiet. Det, altså, nej. Altså, hvis de så vinder deres næste kamp, og de bare går ud og leverer endnu en magtdemonstration, så fair play, så tager jeg hænderne op og siger, det er okay, Spanien, jeg respekterer jer nu, men det kan jeg ikke efter det, de har leveret so far. Jeg synes, det har været skuffende. De går videre med en enkelt sejr, og to uafgjorte. Altså, når du har Morata op foran, det er selvfølgelig også bare et kæmpe handicap for Spanien, så det er sådan set, hvad det er. Slovakiet ender jo så, som sagt, med at blive nummer 3 af Polen, skuffer fuldstændig 1 point. 1 point, Polen. Ja, jo mindre sagt, jo bedre. Slovakiet bliver nummer 3, men bliver sammen med Finland de 2 træer ud af i alt 6 træer, der ikke går videre til næste, altså til næste fase, til knockout-fasen, fordi de desværre har en alt for dårlig målscore og ikke mindst kun 3 point. Hvis man havde 4 point, så var du faktisk garanteret. Så it is what it is. Polen, jeg er så skuffet. Og mine damer og herrer, så har vi altså til sidst gruppe F, hvor jeg valgte at gå med i min prediction. Frankrig, Portugal, Tyskland og Ungarn. Og jeg sagde jo, jeg kan ikke huske, hvor meget jeg lagde op til det, men jeg har snakket om det i podcasten og sagde, altså, jeg ville sgu ikke være overrasket, hvis Tyskland gik op og tog andenpladsen. Fordi jeg synes, de har et så interessant hold. Altså virkelig mange spændende, gode, unge spillere. Gosens, Havertz, Gnabry, Müller er kommet tilbage sammen med Hummels og så videre. Og alt i alt, så synes jeg faktisk bare, at der er... Altså, og Kimmich, Kimmich, holy shit. Jeg ser jo ikke særlig meget Bayern. Men måske jeg burde, fordi hold nu op, hvor er han en fornøjelse at se på Kimmich. Så ja, der, altså, det, ham kunne jeg på en hel video på at snakke om for mig selv. Så ja... Tyskland virkelig, virkelig har et godt hold, og jeg føler heller ikke, der er så stort pres på dem, som der plejer at være, fordi folk er sådan lidt, VM 18, skuffede de, gør de det igen, sikkert nok. Så ja, de har jo så alligevel gået videre som toer, som I kan se her, hvis vi hopper til til den endelige stilling. Frankrig nummer 1, Tyskland nummer 2, Portugal nummer 3, Ungarn nummer 4. Altså, de gør det sgu Tyskland, det holdt så også hårdt. Den der udgør, de lige får hed hjemme mod Ungarn i går, det var altså lige på det hængende hår. Men det er jo det, der gør, de tager andenpladsen foran Portugal, på grund af, at de er bedre indbyrdes. Så big up Tyskland. Frankrig tager den alligevel som nummer 1, men jeg var sgu ikke rigtig imponeret. Altså, de slår Tyskland, og det er fint nok 1-0, som er sådan okay kontrolleret egentlig. Men så får de udgør mod Ungarn, hvor det holdt hårdt. Udgør mod Portugal, hvor det var så også bare en syg kamp i sig selv i går med alle de straffespark og så videre, men hey, de går videre som etter, så er jeg sikker på, at Frankrig er pissehammerende ligeglad med, hvordan det skete. De er videre som etter, det er det, der tæller. Tyskland tager altså andenpladsen foran Portugal, men Portugal går alligevel videre som den bedste træer, hvilket de jo også gjorde. Eller ikke den bedste træer, eller det gør de nu, men dengang gik de videre som en af de bedste træer i 16. Og der vandt de det hele. Nu skal vi møde Belgien. Ja, det bliver en vild kamp. Lad os bare holde den til der. Og så selvfølgelig Ungarn nummer 4 som den allersidste. Men jeg må give big up Ungarn. Altså, jeg synes sgu, de gjorde det fint. Som sagt, to uger gjorde det. Altså, de tabte lige den ene kamp til Portugal. Og selv der, var de godt med, indtil Portugal lige får det enkelt pisseheldigt mål. Og så falder de bare fra hinanden. Det er så, hvad det er. Men virkelig, stor respekt for Ungarn og deres fans, ikke mindst.
Oh my days, det var rørende at se i går, hvor de store sang national. Gud for, det var nationale sang, de sang i hvert fald. Det var rørende, så ja. Det var altså det for mine, hvad kan man sige, predictions, mine reagerer på mine predictions. Og det jeg kommer til at gøre i morgen, der kommer nemlig en ny video ud igen, hvor jeg kommer til at predikte selve knockout-fasen. For jeg har allerede lavet en knockout-fase prediction, men jeg synes, at det vil jeg begynde at lave en ny, bare fordi igen, så kan jeg lave den nye, og så kan jeg stadigvæk sammenligne den med den, jeg lavede i starten af EM, og så sammenligne den og sige, okay, hvor meget noget egentlig er skift undervejs. Det synes jeg kunne være meget sjovt. Så ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Mere er der så ikke at sige end tusind mange gange tak, fordi alle som alle sammen. Hvis jeg er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.